Hej og velkommen til denne video. I denne video, der skal vi rate Italian Brainerd. I hvert fald, I kan skrive, hvad jeres yndlings Brainerd er i kommentarerne. Men altså, min det er enten Tum Tum, Zaha, eller Gabardino Assassino. Men lad os komme i gang. Husk at like og subscribe. Okay. Gabardino Assassino. Ja, jeg er helt tilfreds. Min ven, Alfred, min bedste ven, han hedder Alfred Stensner. Eller det gjorde han, nu hedder han Skaterboys. Og Boys, de står for min ven Marius, mig og Alfred. Forresten, jeg hedder Philip, ikke Tøsel, det er min far. Men altså, min Alfred, han ville nok have sagt Tum Tum, så har skal altid være på første. Han er ikke god. Hej hej.